Hotel Rudolf, og det er min første oplæsning, så jeg håber, I bærer over med mig. Her, hvor vi kommer ind i bogen, der har Anna og hendes søn Louis lige været inde på en kirkegård for at besøge en grav. Og her er de kommet ud af kirkegården. De trillede ud på den hullede landevej, og så var Anna op at stå på bremsen. Der stod en måge midt på vejen. Bump. Hun trak håndbremsen og gik ud for at se, hvad der var sket. Mågen stod stadig midt på vejen lige foran bilen, og bumpet var fra et hul i asfalten. Hun havde heldigvis ikke kørt den over. Det var en stor måge. Over en halv meter høj. Og den trak tarme og indvolde ud af et fladt pindsvin. Hun satte sig tilbage i bilen og dyttede af den. Hun dyttede flere gange og længe, men den fløj ikke. Hun steg ud igen. Og den væsede af hende med et blodigt næb, men flyttede sig ikke. Hun gjorde udfald. Og mågen slog sine store vinger ud og hakkede efter hende. Hun satte sig ind i bilen og dyttede. Ingenting skete. Hun ventede. Mågen strakte sig, slog med vingerne og fik netop det ene runde fugleøje op over bilens køler og stirrede på hende. Før den lagde nakken tilbage og slugte endnu en mundfuld blodige indvolde. Hvad laver fuglen, mor? Jeg ved det ikke, Louis. Den spiser, tror jeg. Hvad spiser den? Et pindsvin, der er kørt over. Må jeg se? Nej. Hvorfor ikke? Det er ikke for børn. Hvorfor ikke? Fordi det er det ikke. Men hvorfor, mor? Hun slækkede på håndbremsen og lod bilen trille frem i håb om, at mågen flyttede sig. Det gjorde den ikke. Der var ikke noget bump, kun en knasen og en halvflad måge bag bilen. Hun trak håndbremsen og kiggede bagud. Jeg skal lige se noget, det var kun et øjeblik. Louis sad spændt fast og kunne heldigvis ingenting se. Hun smækkede bildøren og gik tilbage og så på mågen. Den var ikke helt død. Den lå bare på vejen og pumpede blod ud med nøgne klør og et koldt, bullet fugleøje, der lyste hvidt. Hun kunne ikke få sig selv til at slå den ihjel. Men da hun satte sig ind i bilen til Louis, var hun vred. Har du kørt fuglen over, mor? Nej! Hendes tonefald kunne ikke modsiges. Skide møgfugl, sådan en stupid fugl. Den kunne bare flytte sig, den kunne være fløjet. Hvorfor gjorde den ikke det? Hotel Rudolf. God læselyst.